det været Mads Mikkelsen, man forbinder med skurkeroller i udlandet, som for eksempel her, hvor han spiller Le Chiffre i James Bond-filmen Casino Royale. Men nu går storebror Lars Mikkelsen i hans fodspor. Han har netop fået sin første udenlandske skurkerolle i den britiske serie Sherlock. Og jeg kan lige så godt sige, at den har, når det går højt eller godt for sig, så har den op mod 8 millioner seere per afsnit. Velkommen, Lars. Jeg vil bare sige, at du kommer snart ikke til at kunne gå helt... Altså, hvis det her Tivoli havde ligget i Storbritannien, så med alle de seere, ja, så kan det godt være vildt. Den skurk, du skal spille, hvem er han? Han hedder Charles Augustus Magnussen, som må jeg ikke sige. Super, tak fordi du kom. Det var så hyggeligt. Nej, det er det. Du har simpelthen fået mundkurv på. Hvorfor? Jamen, det er jo en krimi, og den har det jo bedst med, at folk de finder ud af, hvad det er, når de ser det, mens de ser det. Så man må ikke afsløre noget. Det er faktisk for vores egen skyld. Vi har dog skaffet et billede. Det må vi gerne vise af den skurk, du skal spille. Og du ser sådan her ud. Og så har BBC også lagt et billede ud på deres Facebook, og det er det her. Og så er der altså rigtig mange folk fra hele verden, der har reageret på det. Ja. Der er blandt andet, at de glæder sig rigtig meget til at se dig in action, som de skriver. Og så er der altså en, der skriver: jeg håber, du taler lidt bedre engelsk end din bror i Hannibal Lecter. Okay. Og så bliver jeg nødt til at spørge, hvor god er du til engelsk? Altså, jeg er rimelig god til det. Faktisk har jeg bare været over en hel del her på det sidste, så jeg må tilføre lidt accent, dansk accent, til rollen. Okay, det er for sejt. Du er simpelthen så god, at du er blevet nødt til at lige at få drysset lidt dansk. Altså, ja, det er også naturen af det. Jeg tror, at meget af dem, vi bliver castet som skurke tit derude, er det fremmedartet, og det vi har accenter, som vi går og roder med, ikke? Og det skal jeg. Du er lidt skuffet over, at du faktisk talte så fluently engelsk. Jeg måtte lige tilføje lidt. Hvor er det fantastisk. Din egne favorit skurke, det er altid sjovt at kigge lidt på skurke, der har du fortalt, det er Heath Ledger fra Jokeren, eller hvad man kalder ham, i Batman. Ja. Og for dem, der nu lige har glemt, hvordan han ser ud, så skal vi møde ham nu. Jeg bliver bare lige nødt til at advare, hvis der sidder små børn eller noget derhjemme, så er det altså lidt vilde billeder, der kommer. I'm gonna make this pencil disappear. Ta-da! It's gone. Oh. Hvad er det lige præcis ved ham, der gør, at du vil med ham som skurk? Jamen, jeg synes, det er så rap på kornet. Nu, det er sådan et større univers, lidt tegneserieunivers, og jeg synes, at den galskab, han får frem i figuren... Du sidder og griner, det er jo ret voldsomt, faktisk. Ja. Men jeg tror, at det skurke jo repræsenterer, det er kendte tilværelse, som vi andre ligesom lever inden for moral, etik og så videre, ikke? Og de tager den store varevogn ind på kendt side af vejen. Altså, det morer vi altså lidt ved at se, når det er som underholdning. Ikke? Prøver os ikke om det i virkeligheden. Så er der også en gammel skurk, som du er vild med, fra en gammel film tilbage fra 1976. Vi har prøvet at skaffe et klip. Det er en film, der hedder Marathonmanden, og det er altså også en forholdsvis ubehagelige billeder, der kommer, især for folk med tandlægestræk. You take better care of your teeth. You have a cavity here. Is it safe? I tell you, I can't do that. Ej, det synes jeg er meget ubehageligt, det Laurence Olivier. Du er del sadistisk, og du synes, at det er fedt. Hvad kan han som skurk, som du godt kan lide? Det er jo en stor skuespiller, en fantastisk skuespiller, Laurence Olivier. Han ser Shakespeare, stor Shakespeare-fortolker også. Men det, han laver i den der film, er jo igen, der er jo meget måde bundet op på, hvad er hans vilje, ikke? Og han har brug for at vide, om der er nogle... ting, der er i sikkerhed stadig. Og det turer han bare frem fuldstændig, uden at tænke på hvad det medfører. Og det, altså, det er jo det der med, at de kanter tilværelsen, så gør det, at vi andre overhovedet ikke må. Ikke? Det vi andre overhovedet ikke kan. Ja, man går lige helt derud. Altså, din bror er jo også ret skrab til at spille skurk. Altså, nu så vi lige ham som Le Chiffre, og han har også spillet Hannibal Lecter, som faktisk ligger på førstepladsen, når folk som generelt skal sige, hvem er deres altså, sådan yndlingsskurk, så er det jo den her figur. Hvor forskellige er I to som brødre i forhold til skurketyper? Vi ser meget forskellige ud, jo, synes jeg. Så
jeg vil tro, det har noget med udseende at gøre også, og når man bliver castet til de her ting. Og at vi i de sammenhænge, som vi nu så kommer ind i, virker fremmedartet der. Jeg tror, det er svært at svare på. Nu har jeg jo ikke lavet det, nu er jeg i gang med det. Hvad gør du så selv? Altså er det noget med, hvordan får man det der skurkeagtige frem? Fordi du kan jo også spille du kan spille alle slags roller, det ved jeg godt, det ligger i skuespilfaget, men hvad tænker du, at gør dit ansigt til skurkeagtigt? Jamen det er jo, at man skal forstærke en eller anden kugle, jeg tror, som man jo også besidder. Ja. Som du kan få frem, hvis du... Ja. Nu gjorde du det lige her. Nej, det gjorde jeg ikke, når vi gjorde. Men altså, det er nok det, der er sådan min ting i det, altså, ja. At have en eller anden kølighed. Nu bliver jeg nødt til at spørge, altså hvis det nu går hen og bliver en bravende succes, hvilket det formentlig gør, altså hvad byder fremtiden på? Du har din familie med i dag, skal de med rundt eller ender i Hollywood, eller hvad? Så er det skridt af gangen, ikke? Nu skal I se, at jeg ikke falder over mine egne ben med det her, ikke? Og hvis det lykkes, så må vi se, hvad det medfører. Altså, jeg vil gerne derude. Det er dejligt at være derude. Dygtige spillere og gode manuskripter. Det er rart at være. Altså. Men gider du ikke at love, når du så kommer til Danmark, så kommer vi lige en tur her og lige siger, hvordan det går. Jo, selvfølgelig. Det kunne være hyggeligt. Jeg skulle bare i øvrigt hilse fra din bror, Mads Mikkelsen. Han har været i kontakt med dig, og han siger, at han er super, super glad på din vej, og ikke mindst rigtig, rigtig stolt af sin storebror. De ord skulle du lige have med. Held og lykke med det. Tak skal du have.